I weekenden var det tid til årets stafet for livet. Ja, vi starter her kl. 10 i morges. Vi starter som sædvanligt med en vores Fredericia Postorkester går rundt sammen med vores fighter. Og derfra, så er vores alle de hold, der tilmelder sig, så går de i gang med at gå stafetten. Og mens de gør det, så har vi jo aktiviteter rundt omkring her på pladsen. Som man kan høre bagved her, så har vi jo underholdning dagen igennem med livemusik af forskellige typer hele dagen igennem. Samtidig med, så har vi tombola, vi har stilleaktion, vi har mad til, så man også kan få lidt at spise og lidt at drikke, mens man nu er her. Og især til alle dem, der bevæger sig. Så vi har masser af forskellige aktiviteter, der er i gang her. Vi sælger også lysposer. Der er jo en del af de helt store ting, vi har her. Der er jo, hvor vi har en lysceremoni i aften, hvor de her lysposer bliver brugt til at line op. Og hvor vi mindes, eller alle sammen står rundt om, og vi mindes dem, vi har mistet til kræft. Og en fantastisk ceremoni, vi har her kl. 10 i aften. Ja. Så det er også en af de der store ting, der er. Årets stafet for livet har ikke helt det antal tilmeldte hold som tidligere år. Vi har 13 hold med, der er tilmeldt her i dag. Det er lidt mindre end normalt, og vi kan godt mærke, at vi har været fraværende et par år med stafet på grund af coronakrisen og forsamlingsforbud og alt det der, det nu medført. Så vi har lige skulle, stampe op i græsset igen og få folk i gang. Jeg tror på 13 i år, så er vi nok en 5-6-7 hold mere næste år. Det krydser jeg fingre for i hvert fald. Først og fremmest så vil jeg jo gerne sige mange tak for at få lov til at holde den her åbningstale. Det er en stor ære. Det skal I også vide, at det er. Stafet for livet, det står som noget særligt for mig. På den ene side, fordi vi forholder os til alvoren ved livet. Ved den her forfærdelige sygdom, som kræft jo er. Men i høj grad også fordi stafet for livet er noget særligt, fordi vi får mulighed for at stoppe op. Vi får mulighed for at tænke og reflektere lidt over livet, vi lever. Og det er sundt både at skulle forholdes til livets alvor, men også det liv, vi lever nu, og den måde, vi bruger vores tid. Fordi den tid, vi har, har vi jo kun én gang, og derfor også en opfordring til her. Og reflektere lidt over, hvordan er det, vi bruger vores tid, og hvordan er det, vi investerer i andre mennesker. Stafet for livet er også noget særligt, fordi der er så mange frivillige, som yder en kæmpe, kæmpe indsats. I fortjener en stor, stor anerkendelse. I gør noget særligt og noget helt, helt specielt. Efter nogle hårde år med corona, og jeg er med på, at vi er ved at være trætte af at bruge det ord, men der har været nedlukninger, restriktioner, vi har været isoleret, så er det utroligt livsbekræftende, at vi endelig kan mødes igen og have de her stærke fællesskaber. Og det er jo skønt at se, hvordan byen Fredericia bare blomstrer alle mulige steder, også her i dag. Og det er så glædeligt også at se, at der er så mange, der bakker op. Selvom at man har været lukket i et par år, så er det faktisk skønt at se, at der er så mange, som bakker op om det, også i dag. Kræft, det er en sygdom, som de fleste nok har haft inde på livet. Desværre. Det er noget, som rammer ikke blot den kræftramte, men også familien og den pårørende. Og kræft ødelægger, giver ufattelige smerter og udfordringer. Og midt i det mørke, som det er, der er der også noget, der spirer frem. Det er nemlig det fællesskab, som kræft også giver. Fællesskab på kryds og på tværs af generationer, af køn og etnicitet. Fællesskab, hvor vi står sammen, hvor vi kæmper sammen både i sorgen og i glæden. I kampen mod kræft, der opstår der fællesskaber, der opmuntrer og der holder ud. Vi har nemlig et fælles mål, og det er at vinde over kræften. Fællesskaber, det hjælper os til at holde ud og overvinde, og minder os om, at vi ikke står alene. Det værste, det er jo, når vi står alene og kæmper alene. Så kan kampen blive uoverskuelig. De varme ord, de mangler, og det hele det føles jo tomt og forladt. Men netop stafet for livet,
skaber fællesskaber. Her der står I og vi sammen om et fælles mål og sender et stærkt signal til hinanden og til omverdenen om, at vi i fællesskab kæmper imod kræften, og vi kæmper for fællesskaberne. Så jeg synes, vi skal minde hinanden om, hvor vigtigt det er at have stærke fællesskaber i vores by her i dag. Det er nemlig noget af det, der gør, at man kan overvinde de værste udfordringer. Det er, når vi står sammen og har et stærkt fællesskab. Stafet for livet er også noget særligt for mig, fordi at jeg husker specielt for et par år siden, hvor jeg også selv sammen med jer gik en del runder her på pladsen. Og det er specielt, fordi jeg gjorde det sammen med min far, som også lige på det tidspunkt havde overvundet en forfærdelig kræftsygdom, et kræftforløb. Et lignende kræftforløb, som min farmor for år tilbage døde af. Så udover fællesskaber, så er det bedste våben, vi har imod kræft, det er selvfølgelig forskning. Det er selvfølgelig kampen for, hvordan vi kan helbrede kræft. Og ikke mindst forebygge og passe på hinanden og os selv. Så det, min farmor døde af, det overlevede min far. Og det er jeg sikker på, mange dygtige læger, forskere og kræftens bekæmpelser, alle jer frivillige. Ja, vi er i fællesskab langt hen ad vejen lykkes. Nej, vi er ikke i mål, men vi er kommet et rigtig godt stykke vej. Mennesker overlever kræft, og det er fantastisk takket være de her mange dygtige mennesker, der hver dag kæmper for, at vi kan vinde over kræften. Så vi skal ikke tage det for givet, at vi har så mange dygtige mennesker, læger, forskere, kræftens bekæmpelse, jer frivillige. Vi skal huske at sige tak for alt det, I gør. Ikke kun i de her 24 timer, men året rundt, men om, at der er altså nogen, der kæmper hele tiden for at vinde over kræften. Kræftens bekæmpelse gør et fantastisk vigtigt stykke arbejde. Og vi er meget glade og taknemmelige for det fællesskab og samarbejde, vi har med jer i Fredericia Kommune. Det er afgørende, at vi fortsætter det her samarbejde, og at vi udbygger det. Skaber endnu flere forebyggende indsatser, så vi kan komme kræften til livs. Stafet for livet, det er jo, som I også ved, en national begivenhed, som foregår i mange byer rundt om i landet. Og vi har holdt det her i Fredericia siden 2007. Og det gør mig utrolig stolt, at vi har været her i så mange år, og vi har kunnet være et fællesskab, der kæmper imod kræften sammen i så mange år. At så mange frivillige virksomheder i fællesskab er med til at tage et ansvar for det her område. Det er rørende, og det er utrolig berigende, at vi kan det i vores by. Så tillykke til Stafet for Livet, tillykke til alle sammen for, at vi har været her i så mange år, og er Danmarks hyggeligste, hvis man kan sige det. For det er jo alvorligt, men Danmarks hyggeligste Stafet for Livet. Med de her ord, så vil jeg gerne ønske alle sammen nogle rigtig gode, alvorlige og opmuntrende timer her de næste 24 timer. Håber, I får nogle gode ture derude, og pas godt på hinanden. Og med de ord, så vil jeg også gerne være med til at åbne Stafet for Livet 2022. Tak for ordet. Fodslag deltager med det største hold. Vi vil jo gerne gå for kræftens bekæmpelse, fordi vi mener, at det er et rigtig godt formål at støtte op om. Nu har jeg så også selv været med i den sygdom et par gange, så jo, jeg er glad for, at der bliver støttet op om det, og vi er jo mange, der vil det. Og I er det største hold her i dag? Ja, det mener jeg selv, det vi er, og vi er så oppe på 109 nu allerede, så det er rigtig fint. Hvordan har man fået lokket så mange til at være en del af det her? Jamen, jeg tror, det er fordi, at vi snakker med familie og venner og bekendte, og vi har jo fået nogen til at melde sig til fra København og mange andre steder, så vi er langt omkring i landet. Og hvordan koordinerer man så, hvem der går og hvornår? Det gør man ved, at jeg prøver at snakke med dem, der gerne vil gå på bestemte tidspunkter, og så får det noteret ned, og så laver jeg en liste. Og så fortæller jeg, hvem der har depetcherne, og hvem de skal aflevere den til. Og det går rigtig fint. Og hvordan holder man sig vågen i 24 timer? Jamen, det er ikke noget problem, fordi når du går, så kan du sgu ikke falde i søvn. Det kan man ikke. Og det er jo skønt vejr i dag at gå i. Så det har vi prøvet før. Ja. I 2019, der havde jeg 111 tilmeldte, og der gik jeg 111 runder. Det nåede jeg heller ikke falde i søvn. Nej. Så det venter jeg med. Så det er en god træthed, man får automatisk? Ja, det er en dejlig, sund træthed. Det, der er vigtigt, det er, at man jo italesætter det. At vi
snakke om, hvad kan vi egentlig, hvad gør vi for hinanden, og hvordan kan vi hjælpe hinanden med det her. Altså når man snakker om det, så er der rigtig mange, der er ikke nogen, der er imod, kan man sige, hvis vi skal sige det sådan. Alle er for at kæmpe mod kræft. Alle er for at samle penge til at kæmpe mod kræft og til de her støtteforanstaltninger, der er. Hvor blandt andet pårørende hjælp, de her krisesamtalegrupper for børn og alt sådan noget der. Det er så vigtigt, så alle er enige om, at det er noget af det vigtigste. Men hvis vi ikke i tale sætter, hvis vi ikke fortæller om det, så glemmer man helt der her, og at vi egentlig er med til at samle penge sammen til et godt formål der. Så snak om Stafet for Livet, snak om kamp og omkring det her kraft og vores lokalforening. Så kommer vi tættere på, så husker vi det også til næste år og få booket den her weekend, så vi er klar. Victoria skal i år spille til mindehøjtideligheden, og den trompet, hun spiller på, har en helt særlig historie. Det er en trompet, der er skænket af Flemming Sørensen. Han var min første underviser i Sjæt Juliegarden. Han spillede også trompet, eller spillede trompet, hvor at han også generelt var i garden og var lidt forbillede for os alle sammen. Hvor at spillede vi også samspil, hvor han hjalp os de nye og de små. Og så, ja, uheldigvis så gik han bort her for lidt siden, hvor at han så ønskede, at vi skal donere penge til garden i stedet for at donere sådan blomster til hans begravelse. Og så pengene, det blev til sådan en fin trompet som den her, hvor hans navn står på her på siden. Og den trompet, den passer du særligt på? Ja, det gør jeg. Tænker på ham. Kærlige tanker hver gang, du spiller den? Det gør jeg. Han har betydet meget for mig. Hvad den dag, du ikke skal have den, hvad skal der ske med den så? Jeg tænker, at der er en anden trompetspiller i garden, der skal have den, og så håber jeg, at historien går videre.